Hej alle sammen og velkommen til Katte Clara. I dag skal vi lave en slags is. Det er fordi, at jeg har været ude og købe sådan her i Bilka. Der hører egentlig 5 eller 4 til, men vi laver kun 3. Så hører det sådan her med. Og der kan man lave sin egen is, man kan selv bestemme, hvad man vil forbi. Men i dag der vil vi prøve at lave lån, som vi vil presse. Og måske lidt vand i, hvis det ikke bliver mørkt. Så ja, jeg tænker mig at tage den i gang. Først så tænker jeg, at vi skal presse noget med lån. Ja, og vi har en citronpres til det. Vi ved ikke helt, om det dur, men lad os bare prøve. Ja. Ja, okay, så tager vi så noget melon, og så prøver vi bare at presse det. Det er måske lidt svært, men der kommer så. Og der kommer faktisk ret meget så. Okay, nu er vi så kommet til den del, hvor vi skal sige det, fordi der kommer ret mange kerner, så det er ikke så lækkert. Ikke mega mange, men det er ikke så lækkert med kerner, så vi har bare lidt en skål, og så gør vi sådan. Så nu er det der bare helt rent og pænt. Og det er så bare lidt godt, det er helt. Okay, så nu er vi så kommet tilbage, og vi har lige fået ryddet lidt op, så her der har vi så vores vandmelonblanding, vores kande vand, de her 3 isnum og saftvand. Og ja, vi laver først de 2 første. Så det man gør, det er, at man åbner, og så skal du simpelthen hælde blanding i den her. Så vi starter med at lave 2 med vandmelon. Der er helt Og ja, så har vi taget dem ud af fryseren igen, fordi de gik i stykker. det var en af dem. Men vi prøver lige at starte med at åbne en. Ja. Nej, er det her den, jeg åbnede sidst? Jeg tror... Nej, det var den her, jeg åbnede sidst. Den duer ikke mere. Det kan man ikke mere. Hvad? Det duer ikke? Det gjorde de bare sidste gang, vi lavede. Nej, jeg tror det er fordi, de skulle have haft mere vand. Nej, den har duet lidt. Men det her, det... Okay, sidste gang jeg lavede den, der døde det altså, men jeg tror det er fordi, vi skulle have poppet mere vand i. Bare lige prøve at smage her. Vi kan prøve at vente. Det dufter virkelig meget vandmelon. Ja. Jeg har faktisk prøvet at lave nogle, hvor sådan, det lykkes, det har jeg gjort alle gange, med saftevand. Og det duer altså lidt mere til svine og sådan det. Så ja, det var egentlig bare alt for den her video. Husk at give den et like, kommentere og abonnere. Og så ses vi i vores næste video. Hej hej!